Godmorgen alle sammen. Det er jo overhovedet ikke engang morgen mere. God formiddag alle sammen. God formiddag alle sammen. Klokken lige nu er 10:30. Jamen jeg håber, at I har det godt alle sammen derude. Vi er jo inde i 2024 nu, så godt nytår til jer alle sammen. 2024. Danmark er i år blevet ramt hårdt af sne. Nu skal jeg lige få den af. Der er sgu ikke sket så meget fra min side af, udover at jeg har ikke kunne komme op og træne. Jeg har været til tandlæge, og de fandt så ud af, at jeg havde et hul, som skulle laves. Og så da tandlægen sendte mig den her regning for, hvor meget det kommer til at koste, så var jeg lidt overrasket, fordi det koster, tror jeg, lidt over 2300 at få lavet et hul. Så det er altså mange penge fra min... Jeg er glad for, at jeg har lavet en opsparing. Tip til jer derude. Lav en opsparing. Og tro mig, I vil have så meget glæde af det i fremtiden. Fordi nogle gange her i livet, så sker der nogle ting, som man ikke forventer. Så for eksempel, at man skal få lavet en tand til 2300 kroner. Så ja, så er det i hvert fald godt at have en opsparing til at egentlig kunne hive lidt derfra. Nok om det. Jeg har også fået en pakke. Og hvorfor snakker jeg sådan her? Det fatter jeg ikke. Jeg er blevet lidt forkølet, så jeg snøfter meget. I dag, der blæser det bare. Fucker meget. Hvilket er irriterende, når jeg skal op og træne her bagefter. Og også ret demotiverende. Jeg føler mig ret meget demotiverende for at tage op og træne her i starten af 2024. Og jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror bare det med, at det er jo 2024. Alle har et nytårsforsæt om at tage op og træne. Så jeg ved jo også bare, når jeg kom ind i et træningscenter, der er der bare sygt proppet. Hvilket er fair, fordi alle skal, der skal være plads til alle. Men jeg synes bare, nogle gange, så kan det godt blive lidt for mange mennesker i et lille center. Og jeg føler bare, at det er lidt demotiverende. Det er jo, hvad det er. Jeg skal selvfølgelig have noget at spise også. Og ja. Men inden da, den pakke, der står hernede på gulvet, det er en pakke, vi skal unboxe. Jeg modtog den her i morges, for lidt siden i hvert fald. Ja, alle sammen. Unboxing video. Den her pakke, der er her, det er den, vi skal unboxe. Så jeg har bestilt tre forskellige ting i den her pakke her. Jeg har fået investeret i en luftmadras. Sådan en motherfucker her. Hvorfor har jeg så gjort det? Nu skal I bare høre. Grunden til, at jeg investerede i en luftmadras, det er så på grund af, at jeg for eksempel ikke har en sofa herhjemme. Og hvis der er venner, der skal overnatte og så videre, så bliver det jo lidt svært. Jeg har jo den her, som ligger bag mig, som kan foldes ud, men den er overhovedet ikke behagelig at ligge på, på grund af, at der er ikke noget... der er ikke så meget fyld, så det er også meget hårdt at så ligge på. Hovedgrunden til, at jeg egentlig købte den her luftmadras, det er så på grund af, at jeg kommer til at have en makker, som så kommer her til Aalborg og egentlig skal overnatte, på grund af, at vedkommende skal til Aalborg Universitets åben husdag på et tidspunkt. Det er, så den her luftmadras kan jeg også bruge i fremtiden, hvis der er andre gæster, som egentlig kommer. Jeg har også købt en sengetæppe. Så jeg har også lige en sidste ting, som jeg har købt, og... Hvis jeg lige fjerner det her. Det her er selve pumpen, der er indbygget i den. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg føler, at det her det bliver en meget rodet blok. Men nu tænder jeg lige for den, og den larmer psykopat meget. Så nu har jeg fået pustet den her madras op, og jeg har fundet ud af, at den er meget større, end hvad jeg har troet, at den skulle være. Men det er også meget fint. Det betyder jo bare, at gæsten får egentlig mere soveplads. Så i min sidste video, der snakkede jeg om ensomheden, og det her med, at man gør nogle ting for sig selv og arbejder med sig selv. Og så også det her med at finde glæden i ensomheden.
Altså, jeg var også meget, jeg var meget nervøs for at lægge den video op, kunne jeg huske. Og det var så på grund af, at det var så fødselsladet og meget personligt. Jeg var meget nervøs for, om det var måske for tidligt egentlig også at snakke om det. Min kanal er jo stadig sådan okay nyt. Ville det have givet bedre mening, hvis jeg havde fortsat med at lave lidt flere vlogs i længere tid, før jeg egentlig begynder så at snakke om det? Fordi der har jeg fået lært mig at kende lidt mere og så videre. Men jeg lagde det op, og jeg fik faktisk overraskende god respons fra den video, og er faktisk blevet rigtig glad for, at jeg egentlig gjorde det. Det var sådan, efter jeg lagde videoen op, så fik jeg en besked på min Insta, som er respons for den video, jeg lavede. Og det var seriøst noget af den sødeste og mest positive respons, jeg har fået for den video. Jeg vil lave noget mad. Hvor langt væk skal jeg gå? Skal vi gå hertil? Jeg kan ikke se noget. Okay, altså, nu er jeg kommet ned til parken, efter at ved at have skvattet et par gange. Jamen, jeg er kommet ned til parken, og selvfølgelig skal vi også have lavet et fit check i dag. Så dagens outfit i dag er et par brune bukser, hvide sko. Hej, god dag. Ja, og så har jeg en denimjakke, som jeg har haft i, jeg ved ikke hvor lang tid, 4 år nu, tror jeg det er. Og halstørklæde, på grund af, at der er lige ekstra koldt i dag. Selvfølgelig blå kasket, brun hoodie. Og så har jeg lige min kamera til at skal høre om bagved. Så ja,